Hej og velkommen til denne præsentationsvideo af Mediepatruljebloggen. Bloggen, som vi har tænkt som en central kommunikations- og sparings- og videndelingsplatform i løbet af demonstrationsskoleprojektet og til brug for jeres skoler, som er en del af Mediepatruljeprojektet under IT i den innovative skole. Jeg vil kort gå de forskellige faneblade igennem, sådan så I ved, hvordan tankerne bag bloggen er, og hvordan vi tænker, at I kan levere en masse inspirationsmateriale tilbage til denne her blog, til inspiration ud af projektet også, da det er jo en af kerneområderne i forhold til demonstrationsskoleprojekterne, at jeres praksiserfaringer kommer ud at leve og kan være til inspiration for andre. Mediepatruljebloggen er bygget op relativt traditionelt med forskellige faneblade, som fokuserer ind på forskellige delelementer i det at arbejde med mediepatruljer. Forsiden er bygget op sådan, at der vil være en masse blogposts, som kommer ind undervejs, hvor man kan se nyt fra jeres proces med at arbejde med mediepatruljerne og forskellige andre ressourcer, som vil blive bragt ind her. Ude i højre side vil være en boks, hvor de forskellige faneblade bliver præsenteret, lidt billedmateriale, præsentationer af mediepatruljen her, er det på Maglegårdsskolen. Muligheden for at byde ind i forhold til noget videndeling på Twitter, præsentation af demonstrationsskolernes hovedside, og forskellige ressourcelinks videre til mediedækninger af mediepatruljer i forskellige afskygninger. Den første faneblad I møder er om mediepatruljen og er relativt bare et spørgsmål om at få kontaktpersonerne på plads, Roland og jeg her, og forskellige måder at komme i kontakt med os på. De næste to faneblade er i højere grad statiske og fokuseret ind på, hvad potentialerne ved at bringe mediepatruljer i spil, og helt konkret, hvordan man gør det. Den første, I møder under fanebladet, hvad er en mediepatrulje, er Rolands video, hvor han udfolder nogle af de potentialer og de berøringsflader, en mediepatrulje vil komme i kontakt med, når man går ind og arbejder med mediepatruljer som en del af en skoles kultur. Og der vil vi opfordre jer til at kigge på den video og kigge på nogle af de væsentlige potentialer, der ligger i det. Det næste faneblad er, hvordan etableres en mediepatrulje, og meget konkret tænkt som en inspiration og en vejledning til, hvordan man konkret går i gang, og hvilke muligheder der ligger i at bringe det i spil i de forskellige afskygninger, der nu er. Der vil være en masse ressourcelinks videre til forskellige skoleprojekter, hvor man har valgt at bringe mediepatruljer i spil i forskellige afskygninger. Og det er altså helt ned i praksis, hvordan kan man bringe det i spil, og hvilke udfordringer skal man være opmærksom på. Og så er der en lille film, som er skudt live fra mediepatruljen på Maglegårdsskolen, hvor der ligefrem er levende elever med. Så kommer vi til den mere dynamiske del af mediepatruljebloggen. Teknologi-fanebladet vil være der, hvor der vil blive præsenteret rigtig mange af de ressourcer, læringsressourcer, læremidler og teknologier, som bliver bragt i spil i løbet af jeres projektforløb. Det vil også være her, hvor de 5 didaktiske forløb, altså de 5 faglige projekter, som I skal i gang med, de ressourcer, der vil blive brugt i løbet af de faglige forløb, vil også komme op og ligge her. Så det er relativt let at finde ressourcerne, men der vil selvfølgelig også være inspiration til alle mulige andre ressourcer, man meningsfuldt kan bringe i spil i sit arbejde med mediepatruljerne, så man ikke løber tør for idéer undervejs. Den næste faneblad hedder om demoskolerne. Pointen her er jo selvfølgelig, at I på jeres forskellige skoler får præsenteret jeres tænkninger omkring mediepatruljen og hvordan I har valgt at organisere det, så man kan få et indblik i de forskellige måder, at I arbejder og er i proces med det at arbejde med mediepatruljerne på. Så der vil være en leverance, hvor I skal levere ind i forhold til det og den struktur, I har valgt. Men det finder vi ud af noget mere om, når vi mødes her i januar. Så er der demoskoler live, og det er jo selvfølgelig her, hvor I hver især på jeres skoler har fået plads til at kunne uploade materiale fra jeres mediepatrulje sessions, og det er jo bygget op sådan, så I kan poste via en WordPress app eksempelvis,
og lægge billeder og tekst ud til inspiration for andre fra jeres proces. Så er der forskningsdelen, og det vil være her, hvor selve interventionsdesignet, som ligger i demonstrationsskolen, vil blive præsenteret, men også relevant teori fra feltet omkring det at bringe elevbaserede mediepatruljer i spil, peer-to-peer, og det at fokusere ind på eleven som en central aktør i forhold til at bringe teknologier i spil, meningsfuldt i forhold til læring. Så herinde vil man kunne finde en masse teoretisk og forskningsforankret materiale. Og så er der den sidste pind, der hedder nye veje. Og nye veje er tænkt som, at mediepatrulje jo også er tænkt ind i andre arenaer end grundskoleperspektivet. Eksempelvis er der en del mediepatruljer i forskellige afskygninger rundt omkring i landet på læreruddannelserne, hvor det er de lærerstuderende, der agerer mediepatruljer på læreruddannelsen, men også ude i forhold til deres praktikforløb. Erhvervsskoleområdet er også på banen og tænker det som en ressource. Og ellers er det jo også læremiddelpatruljer, altså hvor det er lærere, der er samlet i patruljer, der arbejder med at skabe fællessprog for det at arbejde med digitale læremidler, vurdering af digitale læremidler fremadrettet. Så der vil være forskellige inspiration her til det at arbejde med mediepatruljer også i andre kontekster. Men det var sådan set tankerne bag mediepatruljen, og vi glæder os meget til at samarbejde med jer omkring blandt andet jeres mediepatruljeprojekter og det at bringe denne her blog i spil som en synlig del af projektet.